Er du også træt af at tilbringe unødvendig tid i køkkenet? At skive, hakke og terne med kniv kan tage urimelig lang tid. Nu kan du endelig bruge din tid på vigtigere ting ved at være lidt smart i køkkenet. Nicer Dicer Smart er din effektive og kompakte medhjælper i køkkenet. Nicer Dicer er allerede blevet solgt i over 5 millioner eksemplarer i hele verden. Og nu kommer Nicer Dicer Smart. Med ny teknologi og smart design bliver Nicer Dicer Smart din bedste ven i køkkenet. Nu kan du skive, terne og hakke, lave pinde, snitter og stykker hurtigere end nogensinde. Nicer Dicer Smart kombinerer restaurantkøkkenkvalitet med innovativt design. Med et enkelt klik fastsætter du det ekstremt holdbare knivbladslåg med den gennemsigtige hårde plastikbeholder, som er forsynet med skridbeskyttelse for din sikkerhed. Knivbladslåget er forsynet med ultraskarpe knivblade, som er fremstillet med Genox-teknologi. De forskellige knivblade gør, at kun fantasien sætter grænserne for din kreativitet. Med et enkelt tryk på en knap får du løsnet eventuelle rester, og så er det bare at sætte låget på og opbevare det i køleskab eller servere det direkte fra din pæne beholder. At vaske Nicer Dicer Smart er enkelt. Skyl i vasken eller sæt den i opvaskemaskinen. Du slipper for at vaske knive og skærebrætter. Til med opbevaringen er smart. Alt tilbehør kan være i Nicer Dicer Smart, og den optager mindre plads end en pakke brød.